Der, og så sådan her sammen, og så skal vi have den ind i her. Åbner man den igen, og så tager vi den Så skal jeg holde noget, imens den skal være sådan her. Så presser jeg den ud, og så burde det være sådan der, og så tager jeg så og lægger ned, sådan her. Sådan, så det sådan der, sådan så det plads. Så skal jeg så folde den her ned. Ej, nu jo! Det er da godt, sådan godt for mig. Folde den her ned, sådan. Ja, sådan her faktisk godt. Og så folder den ned, så den står sådan. Og så skal den her ind til højre. Den her skal ind til højre. Så snart færdig. Jeg glemmer at huske, hvordan jeg lavede det her. Tada! Kan I se, hvad det er? en Det kan jeg heller ikke. Det til det skulle også det. Nå, jeg har bare foldet det en masse gange, men så er jeg ikke helt færdig, fordi det her skal lige hives ud sådan der. Og det er ikke endnu, den skal hives ud sådan der. Det skal den først om lidt, når denne her og kommer ned igennem her, sådan, så der ikke rigtig er noget spids. Og det kun er denne her, der er der. Rigtig godt plads. Sådan. Hvorfor tager du billedet af os, mor? Så skal den her ned, og så skal den her ned.